os op i solodans i går. Og vi ser en enkelt loop med fin landing. Rigtig fin enkelt salgkort. Og vi ser en enkelt lut, enkelt lup med god fart og høje spring. Her ser vi så Maries første pirouette, og det er en kombinationspirouette. Første del af den, det er en parallel pirouette, hvorefter hun skifter til en forhånden side pirouette med svær position og skifter over til en baglæns stå pirouette. Og en enkelt lutz fra et meget fint tilløb. Rigtig fin enkelt flip, enkelt tolløb. Med rigtig god fart og et langt spring. Og her er det hendes anden pirouette, som er en baglæns parallel pirouette, og hun tager fat i benet, så en bilmand med en hånd. Og her er vi starten på Maries trinserie. Rigtig fint kørt af Marie Thomsen fra Esbjerg. Tak til Marie Louise. Nicoline blev taget til barn.